er det Jesper her, der kan vende op og ned på det hele. Der er ikke så meget Maroon 5 over. Jeg hedder Jesper. Jeg kommer fra Tostrup. Ligegyldigt hvordan det går, så fejrer vi det bagefter. Jeg fyldte 15 for 2 måneder siden, så jeg er lige præcis gammel nok til at være med. Hvad gør du, hvis daddy beder dig om ikke at spille med guitaren? Så synger jeg bare a cappella. Musik, det har altid været noget, jeg bare selv har lært mig, og fordi jeg selv har syntes, det har været sjovt. Hvor er jeg nervøs. Det er helt vildt. Jeg synes, det er lidt uvirkeligt at skulle ind foran Danmarks største producer, som har dedikeret deres liv til musik. Så jeg er helt vildt nervøs. Er du spændt? Helt vildt, mand. Og jeg kan se, kom over, mand. Det er fandme mærkeligt at tænke på, at det er en, der sidder bare Danmarks største producer. Start nu. Yep. Hej, og velkommen. Jesper. Yes. Hvor gammel er du, Jesper? Jeg er 15. Du er 15. Sådan. Ja. Godt, chef. Kunne jeg bede om en stol? Selvfølgelig. Ja, selvfølgelig da. Kunne du bede om Du kommer ind, og du har total kontrol over det her rum. Det kan jeg godt lide. Det er godt. Rigtig godt. God start. Jeg skal spille en sang, der hedder A Message, Ja. som er lavet af Coldplay. Det er sgu et dejligt nummer. Fantastisk Du har nummer. været der. Meget fedt. My song is slow. My song is slow, unknown. And I'm on fire for you. Clearly, you don't have to be alone. You don't have to be on your own. And I'm not gonna take it back. And I'm not gonna say I don't mean that. You're a target that I'm aiming at. Can I get that message home? Det er sgu for fedt, du. And I love you, please come home. Prøv at høre, Det er sgu for fedt. jeg tror lige, at jeg blev meget forelsket i en meget ung mand. Ved du, jeg synes, du er fuldstændig magisk. Tak. Du kommer langt. Du kommer rigtig langt her. Du er fantastisk. Intet mindre. Du har det sgu. Du har det bare. Jeg kan slet ikke sætte fingeren på det, hvad det er. Du har det bare. Tak. Han er 15. Vi siger tak. Jamen, selv tak. Ved du hvad, Tak jeg fordi du skal kom. vi Det ses er igen? kæmpe ja. Ja, Kæmpe, kæmpe ja. tusind tak. Sådan. Hvor fedt.